Du kan bruge AI-assistenten til at stille spørgsmål direkte til den bog, du befinder dig i. Lige nu står vi i bogen Familieret, og jeg vil gerne stille AI-assistenten et spørgsmål. Jeg trykker heroppe og spørger AI. Vi kommer ind, hvor du kan stille spørgsmål. Vi sætter spørgsmålet ind her. Trykker. Kan særeje tidsbegrænses, vil vi gerne vide. AI-assistenten går i gang med at arbejde på sit svar. Og ja, særeje kan tidsbegrænses. Og så begynder den at komme med konkrete kildehenvisninger i bogen. Den vil her til slut også komme med en konkret liste over de henvisninger, den har lavet undervejs i sit svar. Der kan vi se siderne, den henviser til, og det vil så være muligt at klikke direkte ind på de sider, det vedrører, hvor man kan læse mere omkring svaret, og også tjekke, om det stemmer overens med det svar, som AI-assistenten har givet. Der er ligeledes mulighed for at kopiere svar og kilde ved at trykke her, og så kan man indsætte det i det dokument, man nogle gange arbejder med. Hernede er det muligt at se sin chathistorik, så den gemmer de søgninger, man tidligere har lavet, og så har man mulighed for altid at gå tilbage og arbejde videre i dem.